Ah, 5 minutter havde jeg tænkt. Ja. Så kører du lidt op og ned. Ja. Den kører til kælder og første sal, ikke? Ja. Jo. Fisk. Jeg bruger den aldrig. Jo, det gør den. Ja. Så. Yes. Men prøv du den, du skal sørge for, at den er helt lukket, og så har du nogle sol eller nogle fotoceller herinde. Ja. Så hvis den, hvis den ikke... Hvis den ikke... Nå ja, kælderen kan man ikke køre til. Nå, nej, så nej, der er kun de to, men hvis den ikke, hvad hedder det, hvis du kommer i dem, så stopper den simpelthen. Så ja, tager du bare nogle ture. Ja, tak for det. Tak.